Så jeg er endelig begyndt at filme en video, hvor i dag så skal jeg drikke et ingefær-shot med granatæblesmag. Jeg hader ingefær-shot, fordi at smagen gør mig så kvalme til sidst. Jeg skal nok brække mig. Okay. Tag bare en lille slurk. Hold da kæft. Så kommer jeg ikke til at overleve. Jeg kan ikke lide ingefær. Især i shot. Jeg skal få det op. Jeg skal få det ned. Okay, nu går jeg det. Nu går jeg det. Det er fint. Ja. Det vil jeg ikke rekommendere. Tak for at se den her video.